Velkommen til min kanal. I det her afsnit, der har jeg inviteret Simon Stensbæl i garagen. Og mig og Simon, vi havde en sindssygt fed dag sammen. Vi hygger os rigtig meget. Og det er der altså kommet to virkelig gode afsnit ud af her til YouTube. Og det her, det er altså del 1. Så jeg vil bare sige rigtig god fornøjelse. Ja, hvor fedt, mand! Fuck, hvor fedt! Hvad for en bil er der mest fisse i? Ud af de 6 biler, der er plader på, er ikke nogen af dem, der kan køre. Nå, okay, men der er plader på, de kan køre. Okay. Ja, ja, ja. Der er jeg tror faktisk, jeg har en, der kan køre. Kunne du tænke dig at komme ud og køre den? Ja, yeah, ja. Yeah. Det kan ikke lade sig gøre at få sådan et smil på læben. Nej. I en elbil. Nej. Ja, tak! Yeah! Fuck, hvor nice, man. Du syr det hele i hånden. Ja. Fuck, man. Simon, hvad er rettet i en Toyota Supra Mark 4? Fuck, man. Det skal klippes ud, det her. Jeg har sagt ja til alle. Jeg mente det ikke. What the fuck? Den kan godt flytte sig 30 år gammel bil. Det er verdens største løgn, det der, Morten. Det er verdens største løgn, det der. Jamen, velkommen her i garagen, Simon. Tak. Og tusind tak, fordi du har lyst til at komme og besøge mig. Ja, men det var, jeg var meget glad for invitationen, Morten. Tak for det. Ja, og hvis man sidder der ude bag skærmen og tænker, hvor er det lige, jeg har set Simon henne? Hvem fanden er han? Du er sanger, musiker, skuespiller. Du ja. Har lagt stemme til et hav af tegnefilm. Ja. Og så har du været med i sindssygt mange tv-programmer og har blandt andet vundet Vild med Dans. Ja, sagde dem så. Ja. Men der, hvor jeg synes, det var mega interessant at invitere dig i garagen, det er jo fordi, du er bilnørd og elsker motorsport. Og så har du også din egen YouTube-kanal, hvor du primært har lavet lidt omkring biler. Du har lavet 10 afsnit cirka på YouTube. Ja. Og alt det med YouTube, det tager vi lige lidt senere. Fordi jeg tænker, at vi lige starter hurtigt ud med sådan 5 hurtige, så vi lige lærer dig lidt at kende i forhold til, hvem er Simon? Lige på hårdt. Yes. Det er fedt, det kan jeg godt lide. Fyr den af. Jeg er klar. Klassisk kulbil eller moderne superbil? 100% klassisk kulbil. Ja, det tænker jeg nok, du svarer. Ja. Hvad hvis du havde mulighed for begge dele? Hvis jeg nogensinde får muligheden, ja. Så... Nej, men så vil jeg stadig... Altså, hvis jeg nogensinde... Nu, jeg ved jo, at... Se som det her. Lad os kælde det en moderne superbil. Jamen, det er rigtigt. Men jeg ved jo, at du godt kunne tænke dig en Lambo, for eksempel. Ja. Og det er din store drøm. Ja. Og hvis jeg skulle... Altså, jeg vil have en Countach, så. Ja. Ja. Ja, så du er bare til jeg det ved klassiske... Ikke. Ja, jeg ved det sgu ikke. Måske ja. Er bare gammel oven i hjernen. Jeg ved ikke. Ja. Det er jo fint. Og det er jo det, der er lidt sjovt, fordi at vi jo deler samme passion, men vi er alligevel også... To meget forskellige steder, ikke? Ja. Og det er jo derfor, det er sjovt at mødes og snakke. Det er det, der er fedt. Og vise lidt hinandens verden, ikke? Ja. Fedt. Fedt. Åben eller lukket sportsvogn? Åben. Åben. 100% åben. Ja, vind i håret. Ja, jeg elsker sådan. Det. Sådan. Lynhurtig elbil eller Halsløv benzinsluger? Halsløv benzinsluger. Ja. Ja, stik mig til en gammel Starlet. Ja, ja. Ja, 100%. Du er ikke til en tester, der er for 0-0 på 2,5 sekunder? Jo, det er pisse sjovt at prøve. Ja. Altså, det er pisse sjovt. Men ikke, hvis du og selv jeg skal... elsker den der, jeg har prøvet den der Ludi... Ludicrous, ja, jeg den. Ja. Hvor at, man sidder inde, og så et eller andet, skal man trykke nogle gange på nogle pedaler og gøre et ja. Og så går den der... Og man kan bare, altså hele bilen spænder sig op, ja. Og når du så slipper, så får så du bare raket. Et los i røven, som jeg aldrig prøvet noget lignende. Ja. Det er jo altså det er sygt, det er sådan, at de kinderne sidder helt op i, ja. Ja, det er helt vanvittigt. Men du vil aldrig eje dig selv? Ja, eller? Nej. Du er ikke til... Jeg elsker fart, og jeg synes, det er skide sjovt, men og jeg kan egentlig også meget, men jeg har jo også en elbil, den er bare fra 1970, og jeg har også noget. Jeg kører, det var inden man havde den teknologi, man har i dag. Ja, lige præcis. Og kører også i en elbil i øjeblikket selv. Og det, og det virker. Det fungerer. Så er det sprog. Lige præcis. Men skal man have en sjov bil og hurtigt, så skal det ikke være en elbil. Så var det ikke en elbil. Nej. Jamen, jeg er helt enig med dig. Ja. The Fast and the Furious eller Gone in 60 Seconds? Nu er du skuespiller, så det må jeg jo nødt til at spørge dig. Og jeg kunne lige, hvis du tænker, lige sige, at Simon er jo fra årgang 1983, det vil sige, vi er præcis lige gamle, så vi er jo begge to opvokset med hele det her Fast and Furious, ja, og også Gone in 60 Seconds, den er jo også fra omkring 0'erne, eller omkring 1000-skiftet, ja. Den med den, man kender. Jeg elsker Gone in 60 Seconds, ja. men jeg elsker også Fast and Furious. Altså, det tror det jeg, ja. Ja. Og jeg har en lige øjeblikket af, jeg ser simpelthen den der Le Mans 66 film igen og igen. Så hvis jeg har fem med, så har du valgt den? Så har jeg nok valgt den, ja. Både fordi jeg synes, de mit skuespillerhjerne og sådan noget, de spiller
fuldstændig fabelagtig. Ja, og så synes jeg bare, det er sådan en vild historie. Ja, ja. Jeg bliver en lille smule træt en gang imellem. Der går den nørderiet ind, jo ikke? Altså, for eksempel er der en scene, hvor der står, den er jo fra 66, filmen, men der står en Morris Scott i baggrunden. Ja. Som ikke, altså det er fra 70'erne. Ja. Det kan jeg jo slet ikke have. Nej. Hvis hvem fanden er sætdesigner på det her? Ja. Hvad fanden tænker I på? Ja. Ja. Fuck. Jeg kan ikke lade være med at kigge. Hvorfor den har ikke helt nørdet? Den har ikke der sidder ikke hængsler ude på dørene. Så er den ikke fra. Nej. Ja. Men altså, ja, okay. Det er sjovt. Man kan, men det er måske også, når man skuespiller, er man måske også ekstra lidt farvet, ikke? Eller? Ja, det er man. Ja, men jeg kan ikke lade være med at sidde og kigge på alle mulige tekniske ting, som er lidt kedeligt og lidt stenet, og det ødelægger lidt oplevelsen af filmen. Jo. Og det var det, som jeg også sagde lige før, at nu efter jeg begyndte at lave YouTube, så er det jo sådan nogle ting, jeg også lægger mærke til, ja, i forhold til forskellige kameravinkler. Men, og se lige et setup her, altså tre kameraer og lamper, og bilen er pisselig meget. Ja, det er lige meget. For hver gang jeg får lidt løn for YouTube, så vil jeg have noget mere udstyr. Ja, det forstår jeg. Så kan man forbedre sit indhold, ikke? Rigtigt. Vi tager lige den sidste her, de her fem hurtige. Ja. Hvis du skulle vælge en stor filmrolle eller dit eget tv-program med biler? Au, det er svært, Morten. Ikke? Jamen, jeg er nu ved jeg, at du også har lidt et tv-program med biler, som vi kommer til at snakke om lidt senere. Ja. Men hvis du sådan skulle vælge en stor hovedrolle i en stor film? Ej, hvis du lover ikke at sige det til nogen, så havde jeg sgu nok gået med bilprogrammet. Ja. Så har du gået med dit eget tv-program. Ja. Ja, fordi det er jo det er din passion, ikke, kan man sige? Jo, og man kan sige, det tror jeg, vi kender alle sammen. Jeg startede med at spille teater, da jeg var 10-11 år gammel. Ikke? Jo. Og det er fedt, og jeg elsker det. Ja. Men, og det har været min passion igennem hele min opvækst og hele mit liv. Jo, og jeg har 30 års jubilæum og lyder som en på 200. men der sker noget, når ens hobby bliver til ens profession, som for mig i hvert fald mister en lille smule af magien. Ja. Så jeg elsker det stadigvæk sindssygt højt. Jeg synes, det er skide sjovt, og jeg elsker specielt film-tv-ting og sådan. Det synes jeg er rigtig, rigtig sjovt. Ja. Og faktisk sjovere end at stå på scenen i øjeblikket. Ja. Ja. Men passionen af, for biler lige nu er godt nok. Ja. Ja. Men jamen, det er også et svært spørgsmål, jeg stillede. Ja, det var tageligt. Nå, men så skal vi ind i gang, fordi jeg har jo selvfølgelig lige tænkt lidt over, hvilke spørgsmål skulle jeg stille dig. Og jeg har jo endnu kigget på din YouTube-kanal, og du har lavet sådan cirka 10 videoer på YouTube. Ja, jeg skal til at tage mig lidt sammen. Jeg ved det godt. Og noget af det første, som vi skal nok komme til at vende tilbage med din YouTube-kanal, men noget af det første, som jeg studser over, som en af dine overskrifter på en af dine videoer, det er, du skriver, jeg ejer 17 biler. Altså, jeg synes, vi har mange biler, fordi vi har 5. Men du ejer 17 biler. Ja, og det er faktisk, der er faktisk sket noget i mellemtiden. Jeg ejer 19 nu. Den historie må du gerne lige... Ja, men jeg ved ikke, jeg er bare... Altså, straight up er jeg bare en kæmpe idiot. Jeg er sådan en... åbenbart er jeg sådan et samler. Så har jeg sådan et samlergen. Ja. Så jeg startede med at købe biler, da jeg var 15-16 år. Ja. Der købte jeg 2 Morris Mascotter. Ja. Og synes, det var det sjoveste i hele verden. Var det din første bil? Ja. Ja, det var det. Ja. Og så ligesom bare gået hånd i hånd derfra og købt alt muligt. Og når jeg først har købt det, så kan jeg simpelthen ikke blive forelsket i det. Er det fordi, du også får en følelse til den bil? Altså, at så nænder du ikke at skille af med det, fordi at du har at det er mere bare en bil for dig? Ja, men det er jo helt fjollet, fordi det er jo nogle drømme, og det er noget... Jeg synes jo, det er smukt. Jeg synes, det er skide sjovt. Og bilerne får personlighed for mig, så jeg bruger jo vanvittigt meget tid sammen med de her biler. Ja. Og jeg kører i dem, når de kan køre. Ja. Det er ikke så tit, så jeg bruger mest tid på at skrue på dem. Ja, for hvor mange af de 17 biler har du ligesom kørende på vejen, eller hvor mange er der plader på? Der er plader på en 5-6 stykker, tror jeg. Okay. Ja. Så det er ikke sådan store projekter alle sammen i hvert fald? Jamen, der er ikke nogen af de... Ud af de 6 biler, der er plader på, er ikke nogen af dem, der kan køre. Nå, okay. Men der er plader på, de kan køre. Okay. Ja. Er der en? Jeg tror faktisk, jeg har en, der kan køre. Ja. Semi. Okay, okay. Ja. Men det er derfor, det er også meget smart at have så mange biler. Det kræver jo et stort værksted eller garage. Ja, og jeg skulle have samlet på alt andet end biler. Frimærker,
knaller der, jeg ved ikke, kasketter, ja, ja, alt muligt andet. Jeg skulle have gjort noget. Det er meget pladskrævende samler. Det er en forfærdelig hobby på altså, havde jeg haft en større græs, så havde jeg også haft flere biler. Ja. Men fordi jeg kun har plads til to, så må jeg holde mig lidt til to sommerbiler. Ja, men der er bare idioter. Hvis jeg vil have en ny, så må jeg skille mig af med. Jamen, jeg tror faktisk godt, vi kan lave en YouTube-video om, hvor alle mine biler, der holder her. Jeg tror godt, de kan være her. Men, altså, men, det er, men jeg bliver nødt til at stavle dem nu. Ja, altså, ja, jeg, ja. Men det er jo helt hat og briller. Ja. Og jeg... Straight up, jeg når jo ikke at blive færdig. Nej. Altså, jeg skal ikke blive 450 år gammel. Så skal for... i hvert fald gå tid på pension, ja, og så bare gå i gang, ikke? Ja. Og så ikke, altså, en ting er at købe, altså, det ved du også selv, en ja. Ting er at købe en bil. Ja. Og jeg makser altid mit budget helt ud. Ja. Så når jeg har, så køber jeg en bil, så koster den et eller andet, og så har jeg brugt alle mine penge på det, og så har jeg ikke råd til at sætte lort i stand, og jeg køber et projekt altid, fordi ja, jeg ja. Tænker, om den skal bare lige, og det fikser vi og sådan noget. Ja. Og så ender det med det, så samler det støv over hjørnet. Ja. Og så ender du har penge til at lave den, så kører du så kører jeg ny. Hvorfor er det sådan? Ja. Sanne, hjælp mig. Det var, ja. Jeg vil ikke kunne have det sådan i hvert fald, nej, fordi... Der er vi jo meget forskellige, fordi når jeg har et projekt, og det tror jeg også, at dem, der har fulgt med, ligesom har lært mig lidt at kende, det er jo, at så går jeg bare all in, og så bruger jeg al min tid på det projekt, og så skal jeg bare være færdig i en fart. Ikke? Jeg vil ikke kunne have et projekt stående over hjørnet, der samler støv. Jeg vil simpelthen blive stresset, og ja, det er ikke meget. Og jeg er 19.000% stresset. Ja, altså, ja. Jamen, fordi det er... Man vil også indrømme, at jeg nu efterhånden, er begyndt at prøve at skille mig lidt af med det. Fordi ja. jeg får det ikke lavet. Nej. Og det er sgu også lidt trist. Og lidt sørgeligt. Ja, ja. Og er synd for projekterne også. Ja, fordi ja. Der er andre som andre, dig, der kunne få lort ud at køre. Men det er også svært, fordi man får heller ikke lige så meget for det, hvis det står som et eller andet projekt. Så det er jo også det næste i forhold til økonomien. Heldigvis er jeg... Det er sådan forholdsvis god til at finde ja. Bilerne til de rigtige okay. priser. Og så du vil altid kunne næsten skyde af for det så samme? Jeg vil tro, at jeg kan få i hvert fald nogenlunde det samme for dem, som ja. Jeg har givet. Ikke? Og det er jo, kan man sige, det er jo det fede ved at købe. Nu er du til det klassiske bil eller veteranbiler, og det fede ved det er jo, at de holder jo værdien. Ja, præcis. Og specielt, hvis de kan holde inde i en tør lade eller værksted ja. Eller garage eller andet, så vil den jo aldrig tæmpe værdi. Altså, nej, det er heldigvis ikke. Så vil man altid kunne skyde den af for det samme, ikke? Præcis. Også selvom at man ikke har fået. Ja, men så er der sket noget af, altså der er sket noget med nogle af de biler, det er at nogle af dem er blevet mere værd. Ja, ja, lige præcis. Der vil sige, man kan jo være heldig. Ja, jeg gav ikke voldsomt mange penge for min splitbus, som nej. Jeg har en. Ja, de er blevet meget. Og de er nemlig blevet rigtig mange ja, penge værd. Ja. Ikke? Jeg har til gengæld så lavet alt muligt gejl ved min, som gør at den sikkert ikke er en krone værd. Men det er jo stil, det er min stil, ja, ja, og det, ja. Som du bygger det her, så bygger jeg ja. Alt muligt andet. Ikke? Lige præcis. Så der er vi i hvert fald meget forskellige. Ja. Jamen Simon, vi er kommet ud i indkørslen her, og der har jeg jo min Toyota Super Holde fra 1994. Ja. Hvad tænker du, når du ser den? Men altså, det er jo indbegrebet af Too Fast, Too Furious, ikke? Ja. Altså, det er bare, det der er jo drømmen. Også, man kan sige, den måde, jeg har bygget den på, er jo også lidt Fast and Furious-agtig. Hvad er din holdning til de her gamle japanere fra 90'erne? Jamen, jeg er faktisk ret stor fan af gamle Japsa-biler. Ja. Ja, jeg har haft en, der synes Subaru er mega fedt ja, også, ja, ja. Ja. Og det her er jo bare, det er bare fedt. Det er jo for mig har det jo været toppen af poppen ja. Inden for den her verden. Og det må man virkelig sige. Jeg var en del af et drift-team på et ja. Tidspunkt. Min, jeg har en kammerat, som virkelig har kørt ret meget drift. Ja. Og DHB i store tid og sådan noget, ja, der var ja. Vi dernede at drifte. Nå, fedt. Og det der med at komme kørende i sådan noget her, ja. Med, jeg ved ikke, 200 et eller andet i timen, og så bare kaste ankeret, og så ligge sidelæns. Ja, ja. Jeg siger til dig, jeg sad bare med, yeah, dig, ja, dig, ja. Ja, det var ja. Panik, altså. Det kan noget. Men sig, og du har pølsebar og ja, hele ja, ja, ja. Altså, jeg har jo haft bilen i 4,5 år, og har mere eller mindre bygget alt det, du ser. Den var godt nok samme farve, men jeg har bygget lige præcis i den stil, jeg godt kan lide. Ikke? Altså, musik, det er jo noget af det, jeg er kæmpe fan ved. Ja. Og det er jo, altså, bilkulturen i Danmark er jo, det er på en eller anden måde lidt op ad bak. Ja. Men det er jo det her. Altså, det er at customize og ja, gøre det til ja. Sit eget. Lige præcis. Det synes jeg er det fedeste. Og jeg synes jo, der er alt for lidt af det. Og det men det der er, det holder man selvfølgelig fast i. Jeg ja, bidrager i hvert fald med mit, fordi jamen, jeg elsker at customize min bil. Ja, det forstår jeg virkelig. Ja, det kan man se jo. Ja, kan ja. Man se, men det der er... Wow, det er stor stiv pik, det der. Og så kan det man sige, livet, den er meget pæn stand, ikke? Altså, den er 30 år gammel, så det vildt, kan man jo ikke se på den. Nej. Så... Nej, det er ikke meget... Men... En hestekraft. Mange hestekraft. Rigtig mange. Lige præcis. Ja. Så, Hvor er den fed, mand. Jo, tak. Den er sindssygt fed. Det er... Og hvad, må jeg kigge ind? Ja, ja, ja. Lad os da lige åbne og kigge her.
Altså, hvor meget har du selv kabine har, og sådan vi har noget? Lavet, vi har lavet alt selv, stort set. Godt nok er der lige sådan sky, et par småfejl på et par steder, men altså nogle gange... Jeg er jo typen, der elsker at lave tingene selv. Og så hopper man bare ud i det, ikke? Og nogle gange, så går det bare pisse godt. Jo, men når du siger lavet alt selv, altså har du selv syet? Ja, selv... alt det her What? Har vi selv syet. Ja. I hånden. Jeg har lige et par... I syet i hånden. Kæft, vi får travlt hernede, Morten, kan jeg godt lukke. Du skal bare komme med dine biler, eller? Lidt på biler, vi skal kigge på. Hold kæft. Så, jo, det har vi syet i hånden. Og logoet her, super logoet her, ikke? Syet i hånden også. Hvor er det sejt, mand. Så det er... Nej, hvor er det sejt. Jeg vil sige, der er gået mange timer med det her. Ja. Og det er jo der, hvor vi nørder, det er, hvor vi sidder i sofaen foran fjernsynet, og sidder med vores størbeklædninger og syrer og bare hygger med det, ikke? Det er fedt. Hvor det er noget. Det er sejt. Så... Hvad, og så er det, altså, jeg synes, dengang i Drift, der hedder det, om man havde rettet i den billige eller den dyre side, ikke? Ja, men det er rigtigt. Hvor det er delte meninger, fordi nogen siger jo, at det her er den rigtige side, fordi den her, det kommer over fra Japan, ikke? Ja, da jeg lavede kabinen på den, der faldt jo en japansk mønt under bagsædet, ikke? Og det er jo lidt sjovt, fordi den har kørt i Japan i mange år. Så for mange er det her den helt rigtige, fordi at du sidder i højre side, som man gør i Japan, ikke? Ja. Jeg vil sige, da jeg købte denne her, der var det nok, fordi den var 100.000 billigere, at det blev den højere styret. Du ved ikke? Fordi jeg ville jo have manual gear, ikke? Ja. Man kan også få den automatik, ikke? Så det var det, jeg havde råd til. Hvor tit går du over til den forkerte dør? Det er sket et par gange. Så, eller når man skal blinke, at man tager viskeren. Ja, lige. Altså, det er jo, man skal lige omstille sig, ikke? Jo, klart. Men altså, det er jo så speciel bil, så jeg vil sige, at man lærer lidt hurtigt at omstille sig, fordi man ved bare, lige snart du sætter ind i den, så er det bare noget helt andet, ikke? Ja. Så det... Virkelig også en hård julemontering, du har lavet. Ja, men det er jo sådan noget, jeg godt kan lide, at køre den til grænsen, ikke? Ja, det er hårdt, mand. Og det er der, hvor jeg nørder det, og så siger, den skal bare flugte, ikke? Jeg har jo rullet skærmen efter fælgene. Det vil sige, jeg fik fælgene hjem fra USA, de var for brede. Ja. Så har jeg rullet skærmene, så de ligesom kom til at flugte, ikke? Det er jo måden at gøre det på. Kæft, det er fedt, mand. Så... Den æder med mig, den står. Ja. Den dag, hvor vi lige skal ned og have menuen stående, der kan jeg godt, vil jeg bare sige. Den dag kan du godt. Kunne du selv finde på at købe sådan noget her? Nu har du jo mange biler og så videre. Jamen, det er rigtigt. Altså, mit problem er jo, at jeg jo i virkeligheden kører projekter, og så går jeg i gang med det, og så dør jeg i det, og har ikke tid, og gør alt muligt andet. Ja. Så jeg er i en helt anden prisklasse end det her. Ja. Jeg køber ting, der koster max 100.000, og så går jeg i gang med at skrue, og så håber jeg på, at en dag bliver færdig. Ja. Men hvor kommer din bilinteresse egentlig fra? Har du altid haft den som barn, eller? Ja. Ja, det tror jeg egentlig, jeg har. Jeg kommer af en familie, der altid har gjort alting selv. Ja. Så min far er uddannet maskinmester. Ja. Og for mig er maskinmesteruddannelsen sådan en... altså, det er sådan en, jeg kan en af hver. Ja. Så min far har jo... man får både... man lærer rigtig meget om maskiner selvfølgelig, man lærer rigtig meget om motor, man lærer rigtig meget om el og alt sådan. Så han har lært dig lidt op. Så han har ligesom hele paletten på en eller anden måde. Ikke? Og det er ligesom, og jeg synes bare, det var mega spændende. Ja. Så jeg har altid gået med i garagen. Ja. Og min far, jeg har også vokset op uden nej. Ja. Altså jeg har kun fået ja. Så det vil sige, skal vi bygge sådan en her? Ja, min dreng, det gør vi. Fedt. Og det har været det fedeste i hele verden. Ja. Så jeg har også sådan en total Pippi Langstrømpe tilgang til tingene, og jeg tænker, det har aldrig prøvet før, det kan jeg sikkert godt finde ud af. Ja, så kaster jeg ud i et eller andet lort, og så går det helt sikkert galt, og bliver aldrig til en skid, og så stiller jeg det over hjørnet, og så på et eller andet tidspunkt, så går jeg i gang igen, eller finder en ven, eller ringer til dig nu, Morten, bliver det til. Så hver gang Simon ringer, nej, oh, shit, hvad skal du have hjælp til? Hvad skal jeg nu? Ja, men bror, det passer perfekt. Jeg kan lige stå i en gammel rusten lige herovre ved siden af, som vi kan gå og skrue på. Ja. Men din er jo færdig. Ja, ikke? Det er rigtigt. Jeg skal jo finde på noget mere, jeg kan lave, ikke? Præcis. Bruge tiden på. Vi tager en så, af mine. Så for nu er vi bedste venner, og så ringer du bare, og så... Jeg elsker alt ved det. Ja, det er jo speed dial. Fedt. Ja. Jamen, det er fedt at høre. Ja. Du har, når man ser på din YouTube-video, så kan man jo godt se, at du har jo lidt det der med det der gamle rugbrød der. Ja. Den kunne jeg godt tænke mig at dykke lidt ned i, fordi jeg lagde mærke til en Instagram-opslag, hvor du lavede blandt andet, hvor at du var på Bornholm for at lave din gamle rugbrød, fordi du skulle være klar til, at I skulle på Europatur, I skulle til Frankrig, og I elsker øget, at jeg ligger drøn rundt i Europa med den der gamle rugbrød der, og nåede ikke at blive færdig med den, kommer hjem, hvad skal I gøre, I skulle afsted, så ender det med, at I køber en anden, og så kører I bare afsted i den. Og så sælger den så, når jeg kommer hjem igen. Men, ja, desværre. Men hvad er der med de der rugbrød der? Hvor kommer det fra? Ja,
Er det også noget, din far... Nej, det er det faktisk ikke engang. Men jo, det at bo i bilerne. Vi havde en Peugeot J9 sommerhusbil, hed okay. den, da jeg var barn. Ja. Og den har vi kørt rigtig meget på tur i dengang. Ja. Så det der med at tage på tur sådan... Ja. Altså, vi havde også en Daihatsu Girard, vi har kørt til Frankrig med 1000 gange. Okay. Så det her, men det har været det der med at ud i bilen, afsted. Ja. Og det eventyr elsker jeg helt sindssygt. Ja. Så det er en af, det er det der med at have sneglehuset på ryggen, og så holder vi ind siden. Og det, altså, om det er telt, vi slår op, eller om det er ligger os om bag bilen, det er sådan set hip som hop. En gang folkebus, der er jo masser af plads. Og... Ja, præcis. Ja. Og så var det bare kærligheden til det i virkeligheden. Ja, ja. Og så synes jeg, at den har bare noget charme, som er helt magisk. Ja, ja. Specielt den gamle splitbus. Det er, Hvor mange busser har du? Jeg har to. Okay. Jeg har fire. Altså, jeg har... Du har to, jeg har fire. ja, men det er selvfølgelig også det mærke. Men jeg har to sådan gamle, og så har, men de er jo sådan set også gamle efterhånden. Men jeg har nogle T3'er også. Så har jeg i princippet fire busser. T3'erne er dem fra 80'erne? Det er 80'er-modellen, ja, lige præcis. Så har jeg en splitbus fra 63. Ja. Jeg har en early bay fra 69, som er sådan en high roof, som vi har købt for, at der skulle være lidt mere plads i. Nu har vi har fået to børn, og jeg vil gerne have begge unger med ud. Ja. Så bare, at der er en lille smule mere plads, og at det, der er et køleskab, hvor man kan stå op inden, det er jo en kæmpe upgrade. Så vi har købt sådan en. Ja, det vil sige, Anna har købt den. Jeg havde ikke råd til den, men Anna havde penge til den. Så det er Annas bil, vi har købt. Og så har jeg to projekter, som stadigvæk står på Bornholm, som er... Hvorfor på Bornholm? Jeg har en kammerat, som er folkevognsnørd, der bor på Bornholm. Okay. Og så er det noget med, når jeg tager derover, og ikke har min familie med, for vi har også haft et sommerhus derovre og sådan noget. Ja. Og når familien er med, så er der ikke tid til at lave noget. Nej, men når jeg tager derover og skruer sammen med Jon, så er det bare det... Så er det vi laver. Ja, ja, og vi laver ikke andet end det. Nej, okay. Og Jon, fuck man, på den der tur med, jeg tog over for... Det, vi har lige mødt hinanden, Anna og jeg. Ja. Jeg har den her bil, og den står på Bornholm, og nu skal jeg fandme lave den færdig, for vi skal på sommerferie. Vi har en aftale om at komme ud og besøge min søster og hendes mand i, nede i Sydfrankrig. Ja. Og ja, vi skal køre i den bil. Det er min største drøm, ikke? Vi skal hvor meget manglede der blive lavet på den? Alt. Okay. En af hver. Og den skulle bare kunne køre, eller hvad? Og så... Den skulle bare kunne køre, og så skulle bare afsted. Ej, det vil sige, altså, der kan jeg jo heller ikke styre det. Jeg vil gerne lægge en lidt større motor i, og specielt når vi skulle køre så langt. Den var nybygget motoren. Ja. Jeg havde fået fat i Porsche 944 bremser, så den skulle have skivebremser hele vejen rundt, og det ville jeg synes var fedt også. Ja. Så der var sådan en masse ting, som skulle laves på bilen. Ja. Og når det er sådan nogle custom ting, så passer det aldrig. Og så man er det ikke bare lige... Man har aldrig prøvet det før, og man står der med håret i postkassen. Ikke? Ja, så det tog langt længere tid. Og jeg havde fået bygget en motor til den her bil. En type 4 motor, som er en lidt nyere motor, som skulle i. Som er bare en momentstærk, eller en momentstærkere bil, eller motor. Og det var bare fedt, så vi kunne køre med lidt lavere omdrejning. Og sådan den er født med en 1200, og så med reduktionsgearkasse. Okay. Så det vil sige... Klampen i kælderen, ja. Og det lyder som om, med alt er ved at falde fra hinanden. Det lyder som om jorden går under, når du kører i den her bil. Og det, altså, det er sådan, at man sidder med høreværen nærmest, ikke? Og råber til hinanden. Ja. Og når du kører med klampen i kælderen der, så kører den måske 82 på toppen, ikke? Ja. Og man er sådan, så er der langt til fuck, der er langt til Frankrig. Så det var derfor, jeg gerne ville lave lidt nogle andre ting med. Så det var et straight axle kit, så det er en ny gearkasse, altså alt i, det er kun karossen. Ja. Alt andet i bunden. Hvor lang tid har du afsat til at lave det færdigt der? Og jeg havde sat en uge af. Okay. Og hvor meget manglede du for at blive færdig? Alt det kom. Jeg havde altså bygget en... altså taget en gammel vogn, der havde stået derhjemme, med to taglige trillebørshjul, og sat en pind. Det var bagakslen. Ja, okay. Så alt var splittet til tommer. Det var lidt optimistisk. Ja, og det vil jeg gerne indrømme nu, hvis vi også klipper det ud. Jeg er... kæmpe tidsoptimist. Ja. Det er også derfor, jeg har 19 biler. Ja. Altså, det er jo, du regner med, om den der er jeg færdig med nu. Det tager mig et kvarter og 20 minutter, så er jeg færdig med den bil, der skal bare ud og køre. Ja, ja. Og det er jo derfor, jeg har de ting, og det er også derfor, jeg går i gang med det, tror jeg. Det er, fordi jeg regner med, at det går 1000 gange. Og du er ikke blevet klogere med tiden, når nu du har 19 biler, og du kan erfare, du nåede det ikke på den uge. Nej. Men der er intet, der ændrer sig. Nej, nej. Jeg tænker stadigvæk, når jeg glor på biler nu, tænker jeg,
Det gør jeg bare. Ja, ja. Det tager jeg. Ja, og hvad, hvad siger Anna til det? Hun synes, jeg er skænger det vanvittigt. og en kæmpe idiot. Ja. Og det forstår jeg godt. Ja. Og jeg tror, hun har lært at leve med det. Ja. Det skal siges, at på den første tur, vi havde der med bilen, der var det virkelig heldigt, at hun var nyforelsket i mig. Ja. For ellers havde vi helt sikkert ikke været sammen. Nej. Fordi det var helt hat og briller. Fordi det var også det næste, jeg vil spørge om. Deler hun også den bilpassion, som du har? Altså, eller hvordan... Jeg vil sige, det at køre i bilerne, synes hun er hyggeligt. Ja. Så hun er med på alle de der ture? Ja, og så er hun meget, meget dygtig til at indrette bilerne. Ja. Og det synes hun er sjovt. Ja. Alt andet synes hun er helt forfærdeligt. Så det med at gå i værkstedet og skrue, og det er ikke lige... Nej, den må jeg selv... Den deler hun ikke med dig, nej, i hvert fald. Den må jeg selv lige klare. Ja. Og det er jo på godt og ondt, man kan sige. Det gør jo, at vi får noget alenetid, og der er noget med at savne hinanden der. Så det er jo, jeg tror, at måske det er meget... Ja, måske er det meget okay, men... Så når du lige har brug for lidt alenetid, så kan du altså gå i... Så kan jeg tage derned, ikke? Men nu er, jeg vil sige, at tiden er blevet noget presset. Ja, med to børn oveni. Ja, det var rigeligt at se. Ja, det må man sige. Ja, ja. Og det er altså, ikke, at jeg vil undvære det for noget som helst i verden. Så det er bare sådan, det er. Ja, ja. Og det er derfor, der bliver så lidt ud i øjeblikket. Ja, så må tiden vende tilbage lidt senere måske. Sådan er det. Og det er fint. Ja. Men altså, det er jo ikke værre, end jeg for 14 dage siden får tilsendt af en kammerat en Land Cruiser, som på billederne ser virkelig flot ud. Ja. Og jeg viser den til Anna og siger, fuck, den er hård, den er guldfarvet. Den er mega hård. Ja. Jeg har en BJ73, og jeg elsker den bil. Ja. Og min bil er desværre faldet fuldstændig hverandre, og jeg har ikke passet på den, når den rustner over det hele, og den vil tage 8 år at lave den. Og så tænker jeg, fedt mand, nu kommer der et projekt, hvor at karossen er rimelig, og så kan jeg Så der er noget nemmere at gå til, når præcis, der ikke er... Så jeg ringer til ham, der har bilen, og vælger bare at købe den ubeset. Ja, okay. Tænker, det skal nok det er gå. Frisk. Hvor gammel er den? Den er fra 86. Okay, og du kører den ubeset? Ja. Og så kommer der ned og siger, at den er rusten i bagenden. Og det er rigtigt. Ja. Den er bygget på en ramme. Der er, rammen findes ikke. Nej. Altså fra midt af bilen bagud. Der er, bare væk, er der ikke nogen ramme mere? Og jeg ved ikke, hvad den har lavet, den bil der. Men der er ægte ikke nogen ramme. Den findes ikke. Shit. Så jeg var bare sådan... Det kommer ikke til at ske. Eller, den skal jeg så ikke lave alligevel. Og jeg lige overtalte Anna, hun synes bare, det var en fed idé. Og så kunne vi lige swap op, og vi kunne lige gøre sådan... Lige hælde motor over i og sådan noget. Og så kunne vi bare lige... Og så var det ud og køre, og så havde en bil igen og sådan noget. Fuck, hvor fedt. Og der er jo... Jeg tror, kvæg min uddannelse er rigtig god til at overtale folk og fortælle. Det gør vi bare lige. Ja. Men, hvad er det så med? Altså, den står stadig i garagen. Jeg har ikke sat den salg igen, men den skal jeg videre. Ja, måske, det går den kommer den var også billig, og projektet er fedt. Hvis man har tid til det, så er det et mega fedt projekt. Ja. Og den er pæn, den har været renoveret før, og det er blevet ordentligt og sådan noget. Så måske en pladesmed, der kan... Ja, har I evnen til det? Jamen, jeg vil gøre det, at jeg vil sætte en ny ramme. Altså, jeg vil finde en ramme, der havde, som stod løst, og sætte den i stand, og så sætte den over på bilen, så har man en fed bil. Ja, men det var bare lige lidt større projekt, end jeg lige har tid til. Ja. Så, men det siger lidt om tidsoptimisme. Ja, lige præcis. Nå, men når man ser sådan en Supra her, så vil man altid sige, pop the hood, ikke? Ja, fordi det her, det er jo den er kendt for, den her 2JZ-motor. Ja. Vent lige, jeg skal lige spørge noget ind. Ja. Ja. Er det, altså, no fucking air ride? Altså, vi kører så lavt? Vi kører så lavt, men jeg har aircops på støddæmmerne foran, det vil sige, når vi skal over bump, så trykker jeg på en knap, og så kan den hæve sig 5-10 cm, og så kan man jo komme over bump. Så, men det er kørehøjden. Fuck. Jeg vil så sige, den er ikke så lav normalt, det er på grund af indkørsel lige er lidt skæv. Okay. Så normalt er den altså en lille smule højere. Ah, den står sindssygt. Men den står skarp. Okay, nu må du gerne pop the hood. Ja. Den er ikke original hernede, og det kommer nok ikke bag på nogen. Så... altså, der har jeg jo kælet lidt fuck for detaljerne. Der er blevet smidt en masse carbon, og jeg vil sige, tidligere ejer kredit til ham. Han har skjult en masse ledninger og relæer, og batteriet har man flyttet til bagagerummet, så den ser mere clean ud, end den gør original. Ja. Og så har man også lavet en anden indtuningsmanifold, der gør, at man kunne lave det meget mere clean, ikke? Men der er blevet brugt lidt kærlighed, ikke? Så, og det er jo der, hvor jeg synes, det er sjovt.
Og hvad, altså en ting er kærligheden udenpå, ja. Er der også kærlighed ind i? Det er faktisk original indmad, ja. Og det er jo det, de er kendt for, de her to der selvmotorer. Altså, de kan jo tåle 700 heste, uden at du behøver at skille dem ad, og det er jo ikke normalt, fordi den har kun 280 standard. Ja. Den her, den har bygget alt det uden omkring. Ja. Det vil sige styring og turbo og indsugning, og, altså alt det, du ser uden omkring, er blevet bygget og ændret. Så lige nu, der laver den 555 heste, så 723 Nm, ikke? Og den kunne sagtens lave mere, hvis man ville, men jeg sagde, da vi skulle køre den ind, så sagde jeg, lad os bare køre den ind sådan, altså, fornuftigt, eller lad os lade være med pressen for meget. Og, fordi altså, den har jo bragstræk, der er ikke nogen hjælpemidler. Nej, den kan nemt tage røven på dig. Ja, så jeg synes, at det vil være lidt overkill at gå efter 600-700 heste. Ikke? Så jeg synes, det er rigeligt. Det begynder at være der, hvor man ikke... Altså, til sidst kan man ikke bruge det til noget. Nej, men det er det. Altså, i forvejen, der laver den jo nemt hjulspind, ikke? Og det kan også være lidt farligt. Ikke? Så, så jeg synes, at det var rigeligt i hvert fald. Så. Men der er jo nogen, der ikke kan få nok. Altså, nogen vil jo altid overgå hinanden. Ikke? Så der er jo nogen, der har 800 eller 1000 eller 1200 heste i dem her. Ikke? Men, jo, jo. Altså, det bliver bare for meget, synes jeg. Ja. Så. Men det bliver jo så, altså, det er sjovt for mig også at se det her, det er altså to vidt forskellige stile, vi har. Og det synes jeg er skide sjovt. Ja, fordi... Og det er netop det, der gør personligheden i det, mand. Det er præcis. Altså, fordi du har, det er jo en helt anden verden. Jamen, jeg har skrammel. Ja, jeg elsker det. Og jeg skal bruge det, og jeg skal kunne køre et eller andet sted hen ude på en strand, eller ind igennem en skov og sådan noget, hvis der kommer en ekstra rist, så er en pissefed historie. Ja, altså for fanden, jeg vil græde snot i to år, hvis jeg lavede en rist på den her. Ja, lige præcis. Fordi, jamen, det kan selvfølgelig bare males igen, men det er klart, jeg ikke kunne jeg godt følge lidt det, du siger, fordi så skal man heller ikke være så bange for det, fordi det er jo den anden side af scenen, når man har noget, der er så pænt, og man holder så meget af det, så er man jo nærmest bange for at køre i det, ikke bange for at køre til træf, fordi børn måske ikke har den samme respekt og så videre, ikke? Og det følger jo lidt med, ikke? Ja. Nu kan jeg jo godt lide at komme ud og også vise den frem og så videre, men det er klart, at man er jo også lidt øm med tingene. Ja, det er det. Når man går så meget op i det. Virkelig godt. Så, altså, men hvornår starter du den, Morten? Jamen, kunne du tænke dig at komme ud og køre ind? Ja. Ja? Men, du, nu, you're dead serious? Jeg skal lige spørge dig noget, fordi... Har du kørekort? Har du kørekort nummer et? Ja. Det tror jeg nok godt. Ja. Du kommer i hvert fald kørende i en bil. Ja, det gør jeg rigtigt. Ja. Godt. Nummer to, har du prøvet at køre en højrestyret bil før? Ja, det har jeg også. Okay. Så nummer tre, kunne du tænke dig at prøve at sidde bag rattet i den? Altså sygt gerne, men altså jeg virkelig, skal nok guide dig. Altså virkelig respekt for det her også. Ja. Jeg skal nok guide dig, jeg sidder med. Sygt gerne. Har du prøvet også at skifte gear med venstre hånd? Altså det du har kørt i, at har været med manuel gear? Ja. Okay. Ja. Har du prøvet en dødskobling? Altså, hver jeg har kørt ræs, så der er rimelig... Så har jeg jo kæmpe forventninger til, at du kan køre den her bil. Nå, fy for helvede. Fordi det er ret svær bil at køre. Ja. Så det er spændt på. Det skal klippes ud, det her. Jeg har sagt ja til alle. Jeg mente det ikke. Altså, det der sker nu er så helt vanvittigt. For nu har Morten lige altså ægte spurgt, om jeg kunne tænke mig at prøve at køre hans bil. Ikke bare sidde siden af. Nej, altså køre... Den der Toyota Supra, som han har brugt, jeg ved ikke, hvor mange timer på at bygge. Det ved jeg faktisk ikke helt, om jeg tør. Det skal vi ikke sige til ham. Han går rundt bagved. Men altså, det bliver for sindssygt. Og det, der er ret vildt med den her bil, det er, den er højrestyret. Den er jo ægte japser, så den er højrestyret, så rattet sidder i den falske side, og man skal skifte gear med den falske hånd og alt muligt. Der er lige nogle ting, man lige skal øve sig lidt på. Det bliver... Morten, du er et meget modigt menneske. Tør jeg det? Det ved jeg heller ikke. Jeg ved hverken, om jeg tør, eller du tør. Ja. Jamen, jeg kunne godt tænke mig også, at vi skulle snakke lidt om din YouTube-kanal. Fordi, som sagt, har du lavet de der cirka 10-11 videoer på YouTube. Men man kunne også godt se, at det er lidt noget tid siden, du har uploadet sidst. Ja. Så jeg kunne godt tænke mig lidt at snakke om, fordi hvad du har af planer og drømme med din YouTube. Fordi jeg kunne se, at det var bilrelateret indhold, og vi snakker lidt sammen om det også, at måske kommer der noget i fremtiden. Ja. Kan du løfte sløret lidt for, hvad det kunne være? Men det vil jeg meget gerne. Og i virkeligheden, så kan jeg lige måske starte lidt før alt det her. Ja. Så der sker det, at jeg bliver ringet op af en tidligere racerkører og Kevin Magnussens social manager, fyr, der hedder Jesper Carlsen. Ja. Og Carlsen siger, hey Simon, vil du køre racerbil? Og vi spurgte lige tilbage. Han starter med at skrive en sms, hvor han bare sender et billede af en racerbil. Okay. Så siger han, fuck, den der sådan, den er fed, skal jeg. Og så siger han, skal du ud og køre? Og så siger jeg,
Ja, ja. Det siger man ikke nej til. Og så skrev du, men kan du, du skal tage licens den og den dag. Okay. Og sådan, ja, ja. Og så kig der lidt. Så sendte han en ny besked, hvor han skrev, book lige de her datoer. Og så sendte han hele løbskalenderen fra Super GT for et par år siden. Og så er sådan, altså hvad fanden foregår der? Ja. Eller hvad er det her? Så ringede jeg til ham og siger, hvad er det, der sker? Ja. Hvad er det, du snakker om? Jamen, skal du ikke ud og, vil du ikke ud og køre? Og sådan noget? Vi kunne lave et eller andet sjovt og sådan noget. Så tænkte jeg, det er jo sådan en mulighed, man ikke siger nej til. Så jeg var bare sådan, 100%, det skal jeg. Og han vidste så, hvad han havde lavet noget 5. gear og sådan noget. Han vidste, at jeg elskede biler, og jeg mødtes med ham en gang før, hvor vi var ude og prøve at køre go-kart, som var pisse sjovt. Ja. Så der sker det, at vi starter det her projekt op. Vi besluttede at lave noget YouTube omkring det, og det, jeg har jo et, skal vi sige, nu bliver det en meget ærlig podcast, men jeg har jo et, jeg er jo skadet af den grund, at jeg jo er uddannet i at være skuespiller, og elsker, at når ting det skal være der, så skal det også se fedt ud, og jeg vil helst have det til at være filmisk og alt muligt. Ja. Og vi gik i gang med at lave noget YouTube, som, hvor jeg vil sige, at production value var mere TV2-værdigt. Ja. Og det er måske lige at skyde grås på med kanoner på en eller anden måde. Ja, fordi det kan jeg jo lige afsløre for seeren. Jeg tænker faktisk lige, at jeg vil sætte et klip ind her, lidt fra Simons YouTube. Velkommen til. Jeg kunne forstå, at du selv skal hjælpe med at lave bil. Man kan da være med at ødelægge lortet, ikke? Ja, men jeg har faktisk lagt sådan et forholdsvis stramt program til dig, for man kan ikke bare sådan begynde at lave bil. Så kom ud af bilen, så vi tager dig. Jeg bliver nødt til at starte med at sige undskyld i virkeligheden, ikke? Jeg vil gerne prøve at køre bedre. Som ægte racerkører, så har jeg lært, at man altid bare siger, at det er de andres skyld. Det er fordi, de andre kører ind i mig. Det er ikke mig, der ødelægger noget. Nej. Altså, banden stod i vejen. Ja. Der. Hvor svært kan det være, jeg har samlet på klistermærker siden jeg var 4. Jeg kunne da finde ud af at sætte det på køleskaber og alt muligt. Madsen, er du klar? Jeg er klar. Så vi kører i din højre. Vi kører i min! Ja, tak. Sådan der. Really? Den kan ikke starte. Nå, altså, fedt nok. Jeg kan da godt finde noget andet, vi kan køre. Jeg græder lidt, det var ikke mig. Jeg vil helst. Jeg finder noget andet, vi kan køre i, så. Nej, for nederen. Fed timing, ikke? Det er skide godt, når man skal ud og spille smart i sin egen bil. Ej, really? Er det okay? Det er tyk. Nå, den kan godt køre. Den kan starte. Nå, den kan starte. Ja. Simon Stenspil, mine damer her. Giv mig noget. Altså, jeg må gerne pille det her endnu, ikke? Ja, tak. Ej. Ja, tak. Hallo? Sådan der. Ja, ja, ja. Og så gør vi sådan her. Det er ikke franskbrød, du saver. Åh, nej, undskyld. Det er ikke franskbrød, du skal. Sidste snit. Er du klar, Madsen? Ja, tak. Bummelum. Ja, det spiller. Måske forstår jeg godt, at man skal øve sig lidt på det her. Sko på. Sindssygt, den er tight, den her. Hold da kæft. Altså, nu skal jeg ud og køre mod de her drenge. Ham der, for eksempel. Victor, som er så sød. Så sød og rar og stor dreng og sådan noget. Og bare har været over og sige hej, Simon. Og dejligt, du kommer til at være med i klassen og sådan noget. Men nu er det fucking head-to-head, altså. Jeg skal køre helt hardcore, skal jeg køre race mod ham. Jeg gennemfører et skud, der! Hvor er det fedt, mand! Det er det, vi håber. Jeg var ikke engang nummer sidst, heller. Lykke. Du er en Fordi det, man ser på din YouTube, Simon, er jo, at det er jo sindssygt professionelt setup i forhold til, hvis man normalt ser YouTube i forhold til det, jeg laver og det, alle andre laver, så kan man jo godt se, at det, du har lagt op, er meget professionelt lavet. Så der har du allieret dig med nogle folk, der kunne lave det ordentligt. Ja, og det var jo noget, jeg gerne ville, men efterfølgende også lidt gået op for mig, at det faktisk ikke er det, man helt søger på YouTube. På YouTube søger man mere autenticitet og nørderi og lidt noget andet. Ja. Så jeg har lidt skudt ved siden af, ja, fordi man behøver jo ikke have det helt store setup, fordi det kan man jo, når man tænder sit fjernsyn, så har man jo de der store tv-produktioner osv. Ja. Her der får man lidt mere, bare en mand med et kamera i hånden, og jamen, mere skal der sådan set ikke til, for at du kan få succes på YouTube, hvis du bare har et fedt indhold. Ikke? Ja. Så det, der skete i det projekt, det var, at jeg kom ud og køre. Det var sindssygt sjovt. Vi havde en drøm om, at vi skulle se, hvor langt jeg kunne komme, når jeg aldrig havde kørt noget som helst motorsport, hvor langt jeg kunne komme på en sæson. Ja. Mega fed idé, synes jeg selv. Ja. Og alt var ligesom klar til det. Men der skete alt muligt i Jespers liv, og også alt muligt i mit liv, og jeg blev far og alt muligt. Så det smuldrede desværre lidt mellem fingrene på os. Okay. Og der skete det, at jeg
hvis der ikke er nogen udvikling i sådan et tv-program, yeah, så er det heller ikke særlig sjovt at se. Og de film, vi har lavet, der bliver jeg nummer chok hver eneste gang, fordi jeg ikke har tid til at øve mig, og fordi der ikke er penge til at øve os, og alt muligt. Ja. Så projektet smuldrer en lille smule mellem fingrene på os. Ja. Men alligevel så laver jeg sammen med Morten, som er kameramand på mange af tingene, og min ven Mads Higaard. Der har vi lavet nogle andre ting efterfølgende, som blandt andet det YouTube-afsnit ned fra min... fra mit eget værksted, hvor 17 biler, nu 19 biler. Ja. Og nogle andre ting. Som, ja, og man følger det også, når du ind og skal dobbe en tegnefilm. Ja, præcis. Det er mega spændende afsnit. Ja, tak. Så jeg vil lige sætte et link her til Simons YouTube-kanal og sociale medier, så man kan jo lige gå ned og tjekke hans kanal ud. Og hvad er der så sådan lidt at fremtidige drømme for din YouTube? Fordi nu har vi snakket om, hvad der er på din YouTube. Ja, rigtigt. Men hvad skal der ske fremadrettet? Jamen, der skal ske noget rigtig sjovt, håber jeg selv. Og faktisk har jeg taget en lille... du ved det ikke, men... eller det ved du godt, fordi jeg har stillet den her. Men jeg har faktisk taget en lille gave med til dig. Jeg ved ikke, om du går med kasket. Det gør jeg. Måske gør du. Og ellers så vil jeg gerne have, at du kommer til det. Fedt, det kommer jeg da til. Hvad er det for noget, det der? Jeg kommer til at lave et program, der hedder Speeder. Ja. Det er en kæmpe drengedrøm for mig. Det handler om, hvordan man kan komme ud og køre motorsport i Danmark. Ja. Vi starter første sæson. PT har jeg mulighed for at lave 4 programmer. Ja. Jeg håber, jeg kommer til at lave 8 programmer i den første sæson. Men det er tænkt som et program, som fortæller, hvordan du gør. Ja. Vejen dertil, men lige så meget lidt på budget. Ja. Lidt eller det, jeg elsker, men nu har vi snakket om dine projekter en lille smule siden her, hvor du har købt en bil, der koster rigtig, rigtig mange penge. Ja. Og hvis man bare vil sige, jeg vil gerne have den til at se sådan her ud, og sender den ud til en eller anden mekaniker og en autolakker og en sadelmager, så koster sådan et projekt her en halv million. Så vil det stikke af. Ud over det, du har givet for bilen. Ja. Så det koster jo sygt mange penge. Ja. Og jeg kunne godt tænke mig at fortælle lidt om, hvordan du kan komme ud og køre, ikke på budget, men hvor vi alle sammen kan være med. Ja. Og der er faktisk ret meget ræs i Danmark, som ikke så mange ved så meget om, hvor du kan komme ud og køre for ikke særlig mange penge. Og det kommer på TV3? Kommer på Viaplay og TV3. Ja. Og du vil så lave noget YouTube på det også? Ja, eller hvordan skal... det er min idé. Min idé er at lave noget YouTube. Vi vil gerne lave noget bagom. Ja. Så, fordi vi nørder ret meget med de her biler, vi bygger dem, vi gør alt muligt ved dem. Så vi prøver at lave noget YouTube ved siden af, og det bliver så en blanding af de meget dyre kameraer, vi har på sættet, på det rigtige tv-sæt, blandet med lidt mere low-budget udstyr, og mig, der går og filmer mig selv, og mit vidunderlige sidekick, en fyr, der hedder Noffen, min kammerat Christoffer, som er med i programmerne også, hvor vi går og laver ned på værkstedet. Ja, okay, fedt. Så det er en drøm at bygge det op, fordi at jeg har en kæmpe passion om det, fordi jeg har det her værksted, og fordi jeg elsker at gå og skrue med det selv. Ja. Og det er på trods af, at jeg jo er skuespiller, ingen uddannelse har i noget som helst med biler. Jeg synes bare, det er sjovt. Jeg synes bare, det er sjovt. Og så har du lidt erfaring fra din far og garagen der. Ja. Men det... jeg kan jo bare opfordre til, at man lige skal gå ind og subscribe til Simons YouTube, fordi jeg glæder mig i hvert fald til at se, hvad der dukker op i fremtiden, tak, når du nu har... skal ud og optage til det der speeder der. Ja. Og så det skal man også skrive bagved, at der kommer altså nogle afsnit på TV3. På TV3 og på Viaplay. På Viaplay. Ja. Og det til, hvornår skal I optage det? Til efteråret? Vi optager faktisk nu. Vi har optaget første program, optog vi sidste år, og så har vi prøvet at finde en masse penge til det. Og nu er vi i gang med at optage noget om simulatorrace. Og så optager vi her sommeren over, og så vil jeg tro, at programmerne har premiere. Enten lige sådan noget august, eller så kommer det først, hvis vi får lov til at lave alle 8 programmer, så tror jeg først, det kommer lidt senere, men så kommer det til oktober måske. Okay, ja. Fedt. Ja. Cool. Tak. Og tak for, det er jo noget andet, som er ret vildt i forhold til alt det her. Jeg har jo startet min YouTube-kanal, altså from scratch, uden noget som helst. Og også luret det der med, hvordan man skal have subscriber, hvordan man kan hjælpe hinanden. Jeg vil jo hjertens gerne dele dit program også. Så bare opføre, hvis der er andre, der sidder og kigger derude, som ikke har fulgt med før, så tryk virkelig ind og subscribe. Ja. Det betyder sindssygt meget for os, der sidder. På min kanal er det jo lidt noget andet, end det, som man ser på Simons kanal, fordi jeg går lidt op i
sportsvogn, ja, og vores, ja, ombygning af sportsvogn osv. Og det er jo en helt anden genre. Rigtigt. Men det er jo fedt, også YouTube, der er jo lidt for enhver smag, kan man jo sige. Jo, men for fanden, det er det, der er det fedeste ved den her bilkultur, synes jeg. Det, ja, er, jeg elsker, at vi kan mødes samme sted, og jeg kan stå ved siden af din meget, meget flotte Audi, kan jeg stå med rusten folkevogn ved siden af. Ja, det er det. Og vi og kan snakke, vi dele passionen. Og vi kan stadig, ja, snakke passion, ja, og snakke, åh, hvor fedt, og hvordan har du lavet det, og hvordan har du gjort det, og sådan, ja, ja, og det er det fedeste ved det her. Det er det. Det er derfor, jeg elsker kulturen. Og det er også derfor, at det var fedt at invitere dig i garagen, og du har lyst til at komme, fordi så kan man dele det sammen. Altså, du kan se min verden, og jeg kan få et indblik i din verden, og så kan man mødes det samme sted, ikke? Og så er det jo netop, altså det er jo, man kan sige, det er grunden til, at jeg gerne vil lave det her speeder-projekt. Det er, ja, for at få flere ud, ja, at køre. Ja. Det er for at få flere motorsport. Ja, motorsport i Danmark er også, at man, hvis du gerne vil ud og køre, så skal du have en R8'er, ja, eller en Lamborghini, eller et eller andet, eller en Porsche, og som koster 12 millioner, ja, og når du så kører ud på en eller anden bane et eller andet sted, så koster det 12 millioner igen, fordi du smadrer lortet. Ja. Og derfor vil jeg gerne prøve at tale lidt til det folkelige, ja, i det. Så vi er ude og køre folkeræs, hvor, ja, alle kan være med. Så man starter, ja, hvor starter man henne? Præcis. Fordi man starter jo ikke deroppe med den der bil til tommer. Nej. Og det kan jo, hvis man har penge til, ja, det, så gør man, ja, selvfølgelig, ja, det. Og det skal fred være med det. Det, ja, elsker jeg også. Men de fleste, kan man sige, de er jo startere fra bunden af. Men de er, hvad skal vi kalde os, almindelige mennesker. Ja, jeg selv, ja, inklusiv. Ja. Jeg vil bare gerne ud og køre. Ja. Så det er jo kærlighed til biler og kærlighed til, ja, motorsport og passionen omkring det. Det er det handler om. Ja, lige, ja, præcis. Jamen, det har jeg jo glædet mig lidt til det her, Simon, fordi herinde, der holder min lille baby jo. Ja. Jeg har gået og brugt hele vinteren på det her projekt. Det elsker, at du siger det, når der står, jamen, det her udenfor. Det her, det er jo også mine børn, ikke? Ja. Men det her, det er den sidste nye, ja, den har jeg glædet mig lidt til at vise dig, fordi, ja, jeg har brugt meget tid på den her bil. Og den er også bygget lidt sådan, som det måske kan dele vandet lidt, fordi den er bygget meget ekstremt, ikke? Den er meget lav og alt det der. Så nu er jeg glæder mig til at vise dig den, og så er jeg spændt på, hvad du synes om den. Jamen, det er, jeg er virkelig også spændt nu. sesam. Luk dig op. Fuck, mand. Okay, Bumblebee. Ja, ikke? Fuck. Hvad tænker du, når du ser den? Evil motherfucker. Den er ond, ikke? Helt sindssygt. Det er... Den er sindssygt ond. Ja, jamen det er fedt. Vi kan lige tage lyset, så vi lige kan komme rundt og se. What, man? Den er jo på luftomvognen, fuld luftomvognen. Ja. Så lige nu der er den jo sænket helt ned. Den så det er ikke, kørehøjden, det, nej, her. Der skal, ja, vi hæve lidt op, ikke? Ja. Men det er jo her, hvor jeg har taget den til next level og gå lidt mere ekstremt til, ikke? Ja. Og, det må man fandme sige. Jeg har lavet alt på den her bil. Altså, kom til, fuldstændig skiltet, omlakeret, den var jo hvid før. Kæmpe body kit, og hvis du ser ind i bilen, kan du se luftundervognen med røger og det hele. Ikke? Fuck, man. Gule seler. Altså, jeg har gået sådan virkelig ned i detaljerne på denne her. Og det kom der jo 20 afsnit ud af på YouTube, hvor jeg har gået og bygget denne her. Og det var derfor, ideen startede til YouTube. Det var jo fordi, at jeg vidste, at jeg skulle bygge den her op. Ja. Og jeg savnede faktisk, da jeg byggede de to andre, savnede lidt at have noget video på, ja, det forstår jeg godt. Bygge det. Og så jeg selv kunne se tilbage på det, og så tænkte jeg, ved du hvad, så skal jeg prøve at skulle bare starte med at lave YouTube. Men altså, så det vil sige, at du går her selv og skruer? Den her bil, den er bygget her i garagen her. Klodset op på et par bukker. Kæmpe respekt. Kæmpe respekt. Ja. Og har I også lavet kabinen på den her? Ja, alt hvad du ser, har vi lavet selv. Altså alle de gule syninger har vi syet i hånden. Og, hold kæft, mand. Ja, alt er fuldstændig lavet. Ah, fedt. Ja, lige præcis. Så, Ja, vi elsker alle jeres Alcantara. Ja. Det er fandme sejt, mand. Jeg synes også, det er fedt. Og det er der for lidt af i Danmark, synes jeg. Altså, man bygger sådan nogle projekter helt fra A til Z. Men det er så rigtigt. Det er så rigtigt. Synes, det er noget, og jeg elsker jo folk, der tør at gøre det her med en Fiat Multiplayer og en Toyota Aygo. Altså, og det behøver ikke at... det her er jo... Selv vi er lige gamle. Ja. Jeg drømmer om det her. Ja. Og selvom at jeg... Det kan godt være, jeg aldrig kommer til. Jeg drømmer om det her. Altså, det er en fucking superbil. Men jeg har startet et helt andet sted. Ja. Og det der med, at du kan gøre det med hvad som helst. Ja. Og det er lige fra... pimp din Yamaha Yok eller din Hot Fiffer, ikke? Jo. Og så ud og drøn på din nollert, når du er 15-16 år, til når du fylder 18, og så kan komme i gang med det her. Lige præcis. Det, go for it, man. Det har også været en drøm for mig i mange år, at eje sådan en bil, eller sådan en type bil, og da vi så havde muligheden, så skulle det bare prøves, ikke? Er du, altså,
er den synet og godkendt, som står her? Altså, må du køre ind? Kan du synet? Ja, altså den er jo indregistreret. Så den er indregistreret? Jeg har ikke fået, undervognen har jeg ikke fået skrevet i papir endnu, okay. Men jeg har den liggende i handskrummet, tv-godkendelsen på den, så jeg skal til syn snart og ligesom få den skrevet ind, ikke? Og så har jeg også sat en sportsudstødning på, der larmer for meget, men der har jeg en fjernbetjening, så jeg kan... vigtigt! Så når det stopper os, når Jens fordi Simon her ligger sidelængs herude, så har vi lige mulighed for... Det ved jeg ikke noget om. Sådan sagde den ikke. Hvis der var nogen, der klager over larmen, så kan det ikke være os, fordi du kan selv høre, den larmer faktisk ikke. Du siger ingenting. Så det er meget fedt, ikke? Altså, hvad er det en porno-lakering også? Ja. Der er også blevet kredset... maleren har kredset meget på lakeringen. Og det er jo en Lamborghini-gul, jeg har valgt til den her bil, ikke? Med masser af spil i og perlemor. Så... Der er eddermem med perlemor i hvert fald. Ja. Jeg er jo helt på røven over, hvor detaljeret og... altså, der er virkelig tænkt over hver en millimeter på den bil her. Ja. Det er jo og helt... Og jeg vil sige, samtidig, en ting er, jeg har tænkt over det, men jeg har også tænkt over økonomien i det, fordi... Jeg kunne godt have sendt den her til en sadelmager og brugt 50.000 på at få lavet Alcantara-dørbeklædning. Ja. Men det var der bare ikke budget til i forhold til de penge, vi havde sat af til projektet. Så jeg gik jo lidt af tænkeboksen til, hvordan kan jeg så lave sådan en dørbeklædning fed? Ja. Ikke? Nu har jeg selvfølgelig, eller for eksempel på den her, bare skiftet de sorte syninger ud med gule syninger. Ikke? Ja. Og allerede der, så er den jo opgraderet, hvor man kan sige, jamen så kan jeg godt leve med det. Jeg behøver ikke en 50.000 kroner kabine. Men altså, men hvor er du henne? Altså, sidder du har? Vi har. Er det ligesom i folkeren med til håndarbejde? Sidder du bare og kører med maskinen? Jamen, for det første har vi jo en gildesal hernede på 70 kvadratmeter. Okay. Så der har vi jo haft under i vinters. Der var dimser overalt. Fuldstændig. Ja. Rod ud over det hele. Ja, vi lavede kabine, og vi lavede karp, og vi lavede alle mulige ting. Ikke? Så fedt. Der rodede vi i hele det her rum. Og så har vi jo egentlig, vi har ikke en, jeg syr ikke på symaskinen, jeg har kun syet det hele i hånden. Har du nogen tommelfinger tilbage, eller er du sindssygt? Men det lavede jeg jo helt afsnit om, hvor vi syede kabinen. Du syr det hele i hånden? Ja. Fuck, man. Men det er også et stort arbejde. Kunne du tænke dig at komme ud og køre i den? Ja, yeah, ja. Yeah. Har du nogensinde prøvet at køre i en Audi A8 før? Aldrig. Aldrig? Har du prøvet nogle lignende? Altså Lamborghini Gallardo? Eller... Nej, desværre ikke. Altså, jeg vil sige, jeg har siddet i dem, men jeg har ikke været ud og køre i dem. For det er jo bygget på samme platform. Og har siddet siden af, måske, tror jeg. Og det tror jeg måske, jeg har sådan siden af. Eller en Gallardo eller... Ja. Fedt. Ja. Men det skal vi da bare ud og prøve. Sygt gerne. Jeg elsker, at det er med ærefrygt og med... Ja. Altså, vi tager det ene ned. Elsker, at man bliver inviteret til sådan noget, og du så siger, vil du ud og køre? Ja. Altså, sygt gerne, du må også gerne prøve min bil. Sikker på, du gider. Den tager vi i næste afsnit. Simon, super kedelig og med din bil. Ja. Fedt, mand. Hvordan, altså, hvad man ikke gør for at lave fed YouTube, ikke? Så er man villig til at parkere, så man er nødt til at grave ind her. Det kan ikke lade sig gøre. Når man ikke kan åbne døren, hvad gør man så? Når man er nødt til en middelalderen mand på 40 år, så er det ikke fordi smidigheden er i top. Så du er newborn. Man må prøve sig lidt frem her. Åh, det er godt. Men det kan lade sig gøre. Det er fandme godt. Altså, alt hvad du gør for, at jeg kan få lov til at prøve din bil, det er fandme godt nok stort, altså. Jeg er klar nu. Yes. Eller hvad? Jeg ved ikke, om jeg er klar. Ej, fuck, hvor fedt, men det lugter over. Ja, tak. Jamen, tusind tak, fordi du har lyst til at komme og besøge mig her i garagen. Kommer gerne igen. Det var mega hyggeligt. Og ellers så tager du bare din smukke kone og din kamera med til Hedehusene. Så, så kan vi kigge på gamle biler nede hos mig en dag. Så kan vi stå og smakke dæk på dine gamle biler. Du er altid velkommen. Ja, fedt. Tak for det. Tak selv.